For Innovateket elsker eleverne at lege med lærerne og omvendt. Her på Innovateket på Kokkedal Skole, der får vi simpelthen børnene til at have lyst til at være her lidt længere. De bliver her gerne efter skole og dykker ned i alle mulige forskellige spændende virkelighedsnære opgaver, som de faktisk selv finder på. Og det er lige fra fremtidens madlavning til at bruge lasercutter og lave t-shirts med tryk, og de har så mange idéer. Vi har bygget Innovateket gennem rigtig mange år. Vi har haft alle mulige forskellige sparringspartnere og legekammerater med ind over, blandt andet Klimacirkus. Vi har lavet workshops med lærerne, fordi vi synes, det er så vigtigt, at lærerne er med fra start af, da det er dem, der skal indtage rummene sammen med børnene senere. Så det handler om mere end maskiner og fancy udstyr. Det handler også om, hvordan man går i gang med det og hvad man skal gøre med det. Og det har været rigtig vigtigt for vores lærere at dykke ned i, inden de gik i gang. Når vi har åbnet op nu, så kan vi tydeligt se, at lærerne har været med hele vejen, fordi de kaster sig fuldstændig ud i det og går i gang med alle mulige vilde projekter, hvor man måske godt kunne have forventet, at der ville være sådan lidt, åh, tør vi det her, jeg har ikke prøvet det før, er det farligt? Omvendt så kører det fuldstændig pipi, det har jeg ikke prøvet før, det er jeg nok rigtig god til.